Hej. Hvem er det? Hej. Hej, Sanne. Hej, hvem er Hej. det? Hvordan går det? Hvem er det? Hvordan går det, Sanne? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke rigtig se, hvordan det går. Det er i hvert fald mørkt derude. Kan du ikke lige fikse de der vinduer der? Hvad mener du med at fikse Det er vinduer? vasket, altså. Lige tage en klud, ikke? Og der er en klud. Du er allerede i gang med spritten, jo. Tag du en klud og lige vask vinduerne. Det er sød. Sanne, der var ikke noget, jeg hellere ville, men det må jeg ikke. Må du ikke? Men hvad skal jeg så gøre? Jamen, Sanne, du kunne eventuelt overveje selv at puste, men jeg kan godt se, at det er lidt svært med den arm. Så må du ringe til en vinduespudser, eller eventuelt snakke med din datter, om hun kunne hjælpe dig. Hun tager jo ikke telefonen mere. Jamen, så må du prøve igen. Okay. Hvad er så? Det er fint. Så. Var der andet, jeg skulle hjælpe dig med, når jeg kommer? Nej, den er spritsbær ikke særlig godt. Nej, men jeg kommer jo sådan set, fordi at jeg skulle kigge til din sår under pupperne her. Ja, det er godt med dig.